Ophedning af natriumhydrogencarbonat af Jane og Anne 1.T. Natriumhydrogencarbonat. Det kan fungere som et hævemiddel, fordi det afgiver gasser ved ophedningen. Ophedningen bivirker altså en kemisk omdannelse af stoffet. Natriumhydrogencarbonat er det kemiske navn. Formlen er NaHCO3, og i daglig tale kalder vi det natron. Vi ved, at der ved ophedning af natron dannes carbondioxid. Men samtidig vil der stadig være et hvidt stof tilbage. Det hvide stof vil være en natriumforbindelse, og vi vil nu i vores forsøg finde ud af, hvilken natriumforbindelse der er tale om. Den første mulighed er Na2O, som også kaldes natriumoxid. Den anden mulighed er NaOH, som også kaldes natriumhydroxid. Og den tredje og sidste mulighed er Na2CO3, som også kaldes natriumcarbonat. Til forsøget skal vi bruge en diel-trekant, diel med låg, en tang, en træfod og en bunsenbrænder, en vægt, og vigtigst af alt skal vi bruge natriumhydrogencarbonat. Vi skal starte med at rense dielen. Den skal være helt kold, inden vi begynder på forsøget. Så skal vi nulstille vægten og veje massen af diel og låg uden indhold. Derefter fylder vi dielen halvt op med natriumhydrogencarbonat. Så vejer vi diel og låg med indhold. Vi har nu fundet ud af, at massen af diel og låg er 21,30 gram, samt fundet ud af, at massen af diel, låg og natriumhydrogencarbonat er 24,75 gram. Og nu skal vi til at starte ophedningen. Dielen sættes på træfoden, og under sættes bunsenbrænderen. Dielen skal være ophedet i ca. 5 minutter, indtil bunden er rødglødende. Derefter skal ophedningen afkøle. Og så vejer vi låg og indhold igen. Vi har nu fundet ud af, at massen efter ophedning er 23,49 gram. Der er nu 3 mulige reaktionsskemaer. Det første er natriumhydrogencarbonat, som bliver til natriumoxid, vand og kuldioxid. Det næste er natriumhydrogencarbonat, som bliver til natriumhydroxid og kuldioxid. Og det sidste er natriumhydrogencarbonat, som bliver til natriumcarbonat, vand og kuldioxid. Vi vil nu ved hjælp af beregningsskemaer finde ud af, hvilken reaktion der er den rigtige. Vi vil nu starte med beregningsskema 1, hvor natriumhydrogencarbonat bliver til natriumoxid, vand og kuldioxid. Vi starter med at skrive reaktionen i et beregningsskema, og derefter afstemmer vi reaktionsskemaet. Først skal vi sætte et total foran NaHCO3, da natriumoxid indeholder 2 natrium. Det gør så, at vi skal have 2 kuldioxid. Og nu skulle vores reaktionsskema gerne passe. Nu skal vi sætte vores målte masse ind i beregningsskemaet. Vores masse er 3,45 gram. Derefter kan vi beregne den molare masse. Vi finder den molare masse ved at bruge det periodiske system, hvor vi finder hver enkelte grundstofs
vægt i unit. Og derefter tager vi hvert grundstofs unit og lægger sammen. Og det giver i alt 84,0069 gram per mol. Vi finder stofmængden ved at sige massen divideret med molarmasse. Og det giver 0,041068 mol. For at finde Na2O's stofmængde, skal du tage stofmængden af 2NaHCO3 og dividere med 2. Derved får du 0,020534 mol. Vi finder igen den molare masse ved at bruge det periodiske system, hvor vi først finder natriums unit og ganger med 2. Og derefter tager vi oxygens unit, og dem lægger vi så sammen, og det giver 61,97894 gram per mol. Og så kan vi regne massen ud ved at sige molar masse gange stofmængden. Og det giver 1,27 gram. Vi har til sidst også beregnet massen, stofmængden og molar masse på H2O og CO2 på samme måde som Na2O. Den vil vi ikke komme nærmere ind på, da det kun er massen af Na2O, der er relevant. Men det ville være en god idé at regne ud, da man kan finde ud af, om man har fået den samme masse før og efter reaktionen, da massen er den samme før og efter reaktionen. Beregningsskema 2, hvor natriumhydrogencarbonat bliver til natriumhydroxid og kuldioxid. Så sætter vi reaktionsskemaet ind i beregningsskemaet. Reaktionsskemaet er allerede afstemt, da der er lige mange atomer af de forskellige grundstoffer før og efter reaktionen. Vi skal nu beregne massen, den molare masse og stofmængden af natriumhydrogencarbonat. Det samme som vi gjorde i beregningsskema 1. Da den afmålte masse stadig er den samme, vil den molare masse og stofmængden også blive den samme som i beregningsskema 1. Stofmængden for natriumhydroxid vil blive den samme som for natriumhydrogencarbonat, da de begge har det samme koefficient. Vi bruger igen det periodiske system til at finde den molare masse. Vi finder antallet af unit for hvert grundstof i natriumhydroxid. Dem lægger vi sammen og får 39,9971 gram per mol. Derefter kan vi finde massen på natriumhydroxid. Det gør man ved at gange den molare masse med stofmængden, hvor vi så vil få 1,64 gram. Til sidst har vi udregnet massen, den molare masse og stofmængden af kuldioxid, for at finde ud af, om vores beregningsskema stemmer. Vores beregningsskema stemmer, da massen af natriumhydroxid og massen af kuldioxid giver massen af natriumhydrogencarbonat.